Hvem i verden vil ikke være millionær? Det vil jeg i hvert fald gerne. Så nu skal vi spille et millionærshow. Prøv at se. Jeg går herover og begynder at spille. Ej, han siger velkommen til. Ej, i dag der spiller vi om, at vi kan få adgang til en... Hov. Okay, nu skal jeg parkour. Ej, nej, nej, det bliver gjort. Wow. Okay, det er alle mulige sjove ting. Og så skal vi prøve at se, hvor mange penge vi kan få samlet ind. Wow. Yes, okay, okay, huax. Oh my god. Gjorde jeg det? Nej, vent, oh, jeg skal den her vej måske. Nej, det skulle jeg ikke. Vent, hvad? Okay, den der vej. Yes, jeg gjorde. Oh my god. Hvor mange penge vandt jeg lige? Okay, så jeg skal ændre farven på gulvet. La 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 la. La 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 la. Hvor hurtigt kan vi lige gøre det her? Kom så, kom så, kom så. Yes! Åh, oh, der står, jeg kan blive hurtigere. Ej, der er publikum og det hele på. Okay, hvad skal jeg her? Jeg skal kaste perler for at... Aha, okay. Der. Og så skal jeg... Det er ligesom parkour, bare med enderperler. Ej, gjorde jeg det lige? What? Så er det derovre. Og så skal jeg... Derovre. What? Oh my god, jeg gjorde det. Okay, yes. Ej, jeg glæder mig til at se. Okay. Use the right tools to mine the box. Okay. Så det der, det var der. Der. Det var sten. Nej. Nå, det var gravel. Og sådan der. Og pickaxe. Den der. Den der. Pickaxe. Økse. Der. Ej, det er svært det her faktisk. Det er svært, end man lige tror. Og sådan her. Kom nu. Jeg kan godt. Jeg kan godt. Kom så. Yes. Der står bare hele tiden, at jeg kan blive hurtig. Okay, nu skal jeg dræbe alle kyllingerne. Åh oh, nej. Åh oh, nej. Det her, det er simpelthen... Ej, hvor er jeg dårlig. Ej, nej, nej. Sådan her. Og sådan her. Og sådan der. Der står stadig, at jeg kan blive hurtigere. Ej, altså. Okay, sugar box. Okay, jeg skal simpelthen... Create and hold a sugar box. Åh, nej. Åh, nej. Au! Ah! Hvordan gør jeg lige det her? Jeg skal have en sugar box. Hvordan kommer jeg ned? Hallo? Hvad? Hvordan? Sådan der. Yes! Nej, kom nu. Sådan der. Ej, jeg var for langsom. Okay, lumberjack. Chop down the wood. Okay, nu skal jeg bare... Nu skal jeg fjerne træet og bladene. Det bliver nemt nok, det her. Jeg er nemlig rigtig hurtig til at hugge træer. Kom så, kom så. Jeg kan godt. Woohoo! Så. Sådan der. Ej, så mangler jeg den der. Det gjorde sikkert lige sådan. Ja, nu står der, jeg kan være hurtigere. Og hvad skal jeg her? Okay, nu skal jeg parkour. Det er jeg god til. 3, 2, 1, og go! Wax, wax, wax. Ej, nej, nej, hvor er jeg? Oh. Oj. Wow, wow. Yes! Ej, jeg fik great job. Jeg fik 200.000 der. Giv videre, hvor mange penge jeg tjener. Okay, nu skal jeg tælle alle monstrene og give svaret. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 er der. Jeg kan være hurtigere. Hvad? Okay, potion brewer. Nu skal vi lave en potion og drikke den. Jeg ved ikke engang, hvordan man gør det. Sådan der. Og den der. Sådan der. Så skal den der ind. Og den der. Jeg ved ikke, om det er sådan, man laver en regeneration potion. Er det det? Nå jo, okay, det står lige der. Oh my god, jeg er da dum. Kom så hurtigere, hurtigere. Jeg skal nå at drikke den, før de skriver, at jeg er for langsom. Ej, og der er kameraer på og det hele. Så, kom så. Den ryger hernede, tror jeg. Kom så. Yes, så skal jeg drikke den. Det kan være hurtigere, hva? Okay, find og tag 3 diamanter i kisterne. Okay, nu skal jeg være hurtig. Der var en der. Ej, hvor er jeg langsom. Der var også en der.
Jeg tror, den er herovre et sted, måske. Der var den. Jeg kan være hurtigere. Hvad? Okay, place rails til at complete. Okay, nu skal jeg reparere den her togbane her. Bom, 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 bom. Sådan her. Great job. Super. Woohoo. Så nu skal jeg glide ned og... Ej, hvad? Hvad siger den, jeg skal? Glide ned af her. Wait, what? Great job. Ej, nej, nej. Okay, nu skal jeg ramme alle knapperne med den her. Okay, det bliver grineren det her. Det er jeg faktisk rimelig god til, vil jeg selv sige. Der var en. Der var to. Der var Der var tre. Fire. Fem. Seks. Great job. Yes. Ej, det flyder med penge. Okay, nu skal jeg dræbe fem zombier i labyrinten. Hvad? Åh, nej, labyrint er jeg ikke særlig god til. Kom så. Kom så, Emil. Jeg kan godt. Der var en der, og to der, og kom så, kom så. Jeg skal skynde mig jo. Jeg skal skynde mig. Der var, og så en til, det var fire. Kom så, Emil, du kan godt. Du kan godt. Nej, det var ikke den der vej. Åh, nej, nu, yes. Great job. Oh my god, jeg bliver bedre og bedre. Nu skal jeg, okay, nu skal jeg ramme bunden gennem de her huller her. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Great job. Yes. Oh my god, jeg er god. Nu skal jeg parkour igen. Det her, jeg glæder mig mega meget til slutningen. For at se, hvor mange penge jeg egentlig har vundet. Så. Sådan der. Nej, nej, nej. Det var da godt nok dårligt af mig. Sådan der. Op her. Videre. Og, nej. Videre der. Kom så, Emil. Du kan godt derop. Yes. You can be faster. Ja, det tænkte jeg nok. Okay. Diamonds. Nu skal jeg mine alle diamanterne. Okay, det her, det bliver spændende. Åh, nej. Kan jeg gøre det her hurtigere? Det ved jeg faktisk ikke rigtigt, om jeg kan. Kan vi vide, om der kommer til at stå great job? Det tror jeg ikke, der gør nu. Åh, nej. Kom så, Emil, men jeg bliver da godt nok rig. Kan vi vide, om jeg beholder de her diamanter bagefter? Åh, nej. Åh, nej. Nu kommer der ikke til at stå great job. Kom så, kom så. Nej. Great job. Hvad? 48 diamant. Okay. Reach, jeg skal nå at ende så hurtigt jeg kan i en båd. Hvad? Okay, sådan der. Så skynd mig. Wow! What, jeg vidste ikke, man kunne sejle så hurtigt i en båd. Kom så, kom så, kom så. Oj, nå, nå, nå. Yes! Ej, jeg kunne være hurtigere. Okay. Så, nu skal jeg interact med jobløse villagers. Hvorfor skal jeg det? Hallo? Er der nogen derude for... Er der nogen, der mangler et arbejde? Hvad? A little too slow. Hvad? Jump over the obstacles with the horse. Okay, nu skal jeg hoppe over ting med en hest. Så nu skal jeg ride. Nå, det er den her vej. Sådan der. Og der. Og der. Og der. Ej, det var simpelthen for langt. Yes. Og der. Og der. Og der. Og der. Hvordan gjorde jeg det? You can be, jeg kan blive hurtigere, hva'? Okay, nu skal jeg lave banneret, der er på væggen. Der. Og putte på væggen. Eller hvad? Okay, så nu skal jeg tage... Vent, hvad? Okay. Sådan der. Og sådan der. Yes. Og så skal jeg ligesom gøre sådan her. Sådan der. Og sådan der. Og så skal jeg putte den på væggen. Nej, på den blå væg! Nej! Ej, nej, nej, det er simpelthen bare typisk. Jeg gjorde det sikkert godt. Okay, nu skal jeg ramme, eller nu skal jeg nå hen til den der, uden at den når at ramme mig. Okay, kom så, jeg kan godt. Jeg kan godt. Yes, great job. Woohoo! Nu skal jeg simpelthen ramme alle flammer. Ej, hvor er det lækkert. Okay, det her, det er jeg rigtig god til. Der var en, og nej, kom så. Okay, det her, det er jeg da virkelig dårligt til. Ej, nej, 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 nej. Der, og så den sidste. Yes! Okay, jeg kan være hurtigere. Okay, hvad skal jeg nu? Nu skal jeg fiske koen op til mit level. Det bliver sjovt, det her. Hvad? Det var da hurtigt. Okay, nu skal jeg parkour. 3, 2, 1, go! Wax! Hov? Wax? Oh.
Wax. Oh? Wax. Hvad? Wax. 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 Sådan der. Ej, nej, nej, det her det bliver jo simpelthen for langsomt. Nej, okay, jeg kunne være hurtigere, det er rigtigt. Okay, nu skal jeg... Men hvordan gør man det? Ah, okay. Men hvad? Åh, hvor mange penge har jeg vundet? Kom så, kom så, kom så. Men hvad? Jeg vandt 3,5 millioner. Ej, hvad? Og der stod, jeg vandt. Men hvad? Så nu kan jeg sådan set, hvad stod der? Sikkert game. Du vandt. Jeg har vundet livstid. Ej, hvad? Jeg har vundet adgang til deres park. Ej, hvor fedt. Jamen, jeg vil da gerne med det her sige. Tusind tak, fordi I gad at se med. Prøv at se alle de penge, jeg har ude i siden nu. 3,5 millioner. Altså, det siger jeg bare. Det er rigtig mange penge. Så. Det kunne jo være, at vi kunne tage 5 minutter og spille med. Ej, det gør vi ikke. Tak, fordi I gad at se med. Ej, jeg har en kongekrone. Hvad? Husk at se med i næste video. Vi ses. Husk at være god mod hinanden. Der skal være plads til alle. Haha.